Vi kunne se, at hvis vi skulle være stærkere og kunne løfte flere opgaver, løfte nye opgaver, så skulle vi prøve at forene kræfterne, sådan så vi fik alle kompetencer omkring samme bord, og også alle kræfter samlet et sted. Vi fik lavet en undersøgelse, der viste, at når man fremskrev den udvikling, vi var i gang med, så ville der i Danmark kun være 25 handelsbyer tilbage, når man kom ganske få år frem. Ja, jeg var ikke i tvivl om, at jeg synes, det var en god idé. Jeg troede på projektet, og jeg synes også ret hurtigt, at resultaterne viser, og derfor var der også ret hurtigt en god samling omkring, det er den her vej, skal. Og så har man ikke kigget sig tilbage siden da, men så set kun udvikle mere og mere på det, så det står endnu skarpere og stærkere i dag. Jamen det er et langt højere aktivitetsniveau, end der var. Det er en langt større samhørighed imellem detailhandlen. Der er jævnlige møder, hvor detailhandlen drøfter den øjeblikkelige situation, og hvad skal vi gøre fremadrettet. Stærkt forankret i byforum, som vi driver den proces og sikrer den her samhørighed. Og resultaterne er jo mærkbare og helt synlige. Når vi bliver målt og varet som handelsby, så ligger vi jo helt i top. Det er jo rigtig vigtigt at sige. Der er bærende kræfter, der har været med helt fra byforum startede, og andre flere er kommet på siden. Men alle sammen har de en meget indædt vilje til, at Holbæk by skal være en af de handelsbyer, der står stærkt tilbage. Ikke bare nu, men jo altså også om 10 år. Megacenter kan noget, bymidten kan noget andet, og de to ting skal man få det bedste ud af. Så cadeau for, at det samarbejde er indledt, og jeg tror virkelig, det kommer til at kaste noget godt af sig i de kommende. Der har været tale om i en del år, og som jeg ved, at nogle af de centrale aktører selv også snakker om, det er at få et nyt stort hotel til Holbæk. For på de forskellige dagsordener, vi snakkede om før, der vil det spille positivt ind på alle sammen. Det vil på alle måder være med til at sætte endnu mere liv og udvikling. Der vil være en masse ekstra mennesker, der kommer til. Det vil skabe en masse arbejdspladser, og det vil være grundlag for noget mere handel og nogle flere køb. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til at følge udviklingen de næste 10 år. Tror rigtig stærkt på det hold, der er der, og de gode mennesker, der er omkring byforum i dag. Så det vil jeg se frem til, og i dag vil jeg så sige stort tillykke med de første 10 år.